Velkommen til mere transfer-tv på tipsbladet.dk. Vi er i gang med de sidste timer af transfervinduet. Der er sket en masse, men der kan stadig komme til at ske noget. Vi kigger blandt andet på, at der er hængepartier i flere Superliga-klubber, så vi venter med spænding på at se, hvad aftenen den bringer. Vi lægger ud med FC Midtjylland, der i dag har hentet den norske midtbanespiller Hamid Singh fra Molde. Det virker umiddelbart som en rigtig, rigtig spændende signing, og udover det har de også hentet et finsk stortalent, som også kommer til at i hvert fald på sigt kæmpe på midtbanen. Martin, vi ved, at der formentlig kommer til at ske mere i FC Midtjylland. Kan du briefe os lidt om det? Ja, altså tidligere på dagen var det jo lidt fremme, at de skulle ud efter en forsvarsspiller. Så har den været lidt lukket ned igen i løbet af dagen, men vi kan i hvert fald fortælle nu, at den er åbnet igen, og FC Midtjylland vil givetvis arbejde helt frem til deadline på at hente en forsvarsspiller, der kan, altså en defensiv type, der kan lukke noget af det hul, som Erik Svirtjenko har efterladt sig. Så FC Midtjylland er stadigvæk aktiv, og det bliver spændende at se, hvem og hvad de kan hente ind. Lad os nu lege med den tanke, at den transfer, det her, den også lykkedes, altså at FC Midtjylland i løbet af mandag aften får lukket et hul i forsvaret. Kan vi ligesom lave et round-up omkring, hvor står FC Midtjylland, og hvor står de i forhold til at deltage i guldkampen i foråret? Jamen, så står de jo rigtig stærkt. Det kommer selvfølgelig an på, hvem de henter ind, hvis det bliver... Lad os lege en midterforsvar, de leder efter. Det kunne det godt tyde på. Så skal det jo gerne være sådan på niveau med Svirtjenko, eller i det leje, der er en profil, for at vi kan sige, at de er totalt usvækket i forhold til før jul. Men de har ageret meget offensivt her i vinduet og hentet nogle stærke folk, og startende med angriberen Kardec der, og så nu senest med Hamid Singh. Så en forsvarsspiller oven i den bunke der, det vil stille FC Midtjylland rigtig godt, og så synes jeg faktisk, de har handlet stærkere end FC København her i vintervinduet. De var også på... på jagt i engelske Brentford, som jo er samarbejdsklub, og hentede en lejespiller derovre i weekenden, som også agerer i bagerste kæde. Mm-hmm. Så endnu en forsvarsspiller i aften vil styrke dem rigtig meget. Ja, absolut. Så det bliver spændende at se, om det falder på plads. Det følger vi selvfølgelig rigtig meget med i. Der er andre Superliga-klubber, hvor handlerne formentlig ikke er færdige, efter hvad vi erfarer i hvert fald. Martin, kan du sige lidt om det? Ja, altså vi bliver i Jylland. Der er tre jyske klubber, der nok også kommer til at og ringe i telefonen helt frem til midnat. Og, jamen, Randers har jo hele vinduet været ude efter en angriber, og en stor angriber, som de hele tiden selv pointerer. Nikolaj Brock Madsen type, en Dibby Fejl type. Så det bliver spændende at se, om Ole Nielsen han kan trylle et eller andet frem. Han plejer at kigge worldwide og plejer at kunne finde et eller andet frem. Han har så også sagt, at det skal være kvalitet og ikke bare en. Så vi må gå ud fra, at Randers de kæmper for at finde en angriber her inden lukketid. Viborg har været ude at sige, at de gerne vil have en central midtbanespiller. Der ved vi jo, at Martin Spilmann, han kæmper for at komme ud af sit tyrkiske eventyr. Det kunne være, at han kunne lande deroppe. Der er også, vi har internt her på redaktionen snakket om en Mathilde Lund Nielsen, som jo er på fri transfer. Det haster jo så ikke, fordi han netop er fri transfer. Så der er noget i Viborg, det er også at holde øje med. Og endelig så Esbjerg, det har været fremtidigt på dagen, hvor det har været frem, at Esbjerg er ude efter en forsvarsspiller. Jesper Lauritsen er et navn, der er blevet nævnt, ham FC Midtjylland-spilleren, der jo tidligere været udlejet til Hobro og spillet under Jonas Dahl, som jo så er i Esbjerg nu, og er en fan af Jesper Lauritsen, så nu må vi se, om det kan lykkes. Det virker ikke til, at FC Midtjylland er sådan super begejstret for at skulle lade ham gå, men det er i hvert fald et tema, vi vil følge til dørs inde på vores side også. Og så vil det selvfølgelig være med alle de transfers, der måtte komme i løbet af aftenen på tipsbladet.dk, kan I selvfølgelig følge med helt frem til deadline. Det er midnat, og vi sørger for, at der er masser af historier for jer hele vejen igennem.